Retmasker er den mest almindelige og enkle maske. Du strikker den ved, at du har tråden på din pegefinger, sætter pinden ind i masken, tager tråden med pinden ud og tager masken af pinden. Pinden ind i masken, over og tage tråden med, ud samme sted man kom fra, og tage masken af. Nogle kalder det, at man går ind ad døren, tager frakken på, ud igen og lukker døren efter sig. Når man strikker ret, både på forsiden og på bagsiden, så får man det, man kalder riller. Og det, man kan se her, det er en rille. Og hver rille består af 2 strikkede pinde. Så hvis man skal tælle i retstrikning, så tæller man 2, 4, 6, 8, 10.